Nu er vi jo her med Niels Becker. Og hvad laver du for dem, der ikke ved? Jeg kører drifting, og det gør jeg i hele Europa. Jeg kører drifting i 6 år, og har det rigtig, rigtig sjovt med det, og bruger alt for meget tid på det. I år har vi været afsted 13 weekender, og det er lange weekender. De starter for det meste onsdag aften og slutter mandag formiddag. Og i takt med, at jeg også er selvstændig erhvervsdrivende, kan det være svært at få kabalen til at gå op. Er det din bil, der står her? Ja, det er det. Hvad er det for en? Det er en Toyota. En Toyota Chaser, som der har 635 heste. 635? Ja. Hold op. Den er ret voldsom, ja. Ja, det må man sige. Hvad er det så for en motor, der ligger i? Det er en motor fra en Toyota Supra. Som Det er sjovt. Det er der altså mange, der bruger. Ja, den er meget populær. Den hedder 2JZ i motorkode. Ja. Og den er enormt brugt, fordi den er meget holdbar. Og er samtidig enormt nem at få rigtig mange hestekræfter ud af. Ja. Er den her bil, er det en, du selv har sådan bygget, eller? Jeg er nok formentlig Europas dårligste mekaniker. Nå. Men jeg har en god flok, som hjælper mig rigtig, rigtig meget. Så jeg har mit eget mekanikerteam. Jeg har også hørt ud i byen, at du er den rigeste mand i hele Jylland. Ja, det der så er sket i mellemtiden, det er, at jeg har taget Fyn med også. Hvad mener du med, at du har taget Fyn? Altså, jeg er også den rigeste på Fyn. Så det er Jylland, Fyn, og så arbejder vi hårdt. Så du skal lige have københavnerne med? Ja, så altså Skima Bornholm. Nå ja, og de har bare god is, ikke? Jeg har hørt, at når det er, at du gasser helt op, du ved, at den ryger helt vildt, så lugter det, eller dufter det af Chanel nummer 5, er det rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt. Nej, det er X. X? Ja, det er kiks. Har du ikke lavet ret mange damer i den bil der? Nej. Der står noget om, når man googler dit navn faktisk, at du i, var det 2009, du er kørt fra en Corvette? Driftet fra en Corvette? Ja. Må jeg høre lidt om det? Ja, det var til DHB i 2009, hvor der havde jeg kørt i et par år på det tidspunkt, og jeg kørte i en BMW M3, som der var lidt undermotoriseret. Den havde 330 heste. Og der kørte jeg mod Erik V. Petersen, som der sådan er noget af en verdensmester, at nogen synes i hvert fald. Og han havde en Chevrolet Corvette på det tidspunkt med mange flere hestekræfter end min og så videre. Og jeg smadrede min bil fuldstændig fredag til DHB ind i sådan en anden barriere, ligesom dem du lige har oplevet ude på driftingbanen. Ja, smadrede jeg ind i. Jeg flyttede så 9 af dem rigtig meget, så bilen blev ret smadret. Ja. Og den blev så bygget lidt færdig igen alligevel, og så vandt jeg hele pisset om søndagen. Nej, var det vildt. Det er lidt ligesom en film, ikke? De der amerikanske film, hvor så klarer de den lige til sidst. Det er nedtur, ikke? Og ned i rullestol, ja. Så rejser man sig op alligevel, ikke? Ej, det er frækt. Det scorede du damer på. Nej. Så. Men må jeg høre, hvad er det? Er der et eller andet meget specielt ved den her bil, jeg skal vide? Ja, altså, der er meget få af dem. Og det er lidt irriterende nogle gange, fordi alle tror, det er en Nissan. Det er en Toyota. Det bruger jeg ret meget krudt på at fortælle folk om, så jeg har faktisk overvejet igennem et par år at skrive Toyota på den, men jeg glemmer det hver gang. Ej, det er kikset. Det er lidt kikset. Meget. Ja. Lidt sådan en Toyota-jagt på, ikke? Jo, man tænker bare på den der abe, der sidder der og Toyota. Det går ikke. Nej, men er det ikke rigtigt? Altså, jo. Det går ikke. Nej. Toyota er ikke fedt. Altså, på den måde at reklamere på. Det er ligesom, man tager også Skoda-mærket af en Skoda, hvis man har en Skoda, ikke? Det er jo en god bil, man gider bare ikke den der lille grønne dims. Man har bare ikke en Skoda. Nej. Må jeg se nede i køler, fordi der hvor motorrummet? Motorrummet, ja. Ja, du må også godt kigge lidt i køler. Nå ja, men du ved, hvad jeg mener, ikke? Nu har jeg jo lært de her dage, at det er motor. Jeg er jo ikke helt skarp selv. Jeg er jo Europas dårligste mekaniker, skal du tro. Ej, nu skal du ikke. Jeg er enig med dig. Ja, ikke? Det er motoren her. Hvordan ser man, hvor mange cylinder du har? Det ved jeg ikke. Det gør man ikke, nej. Er det så en V8-motor, eller hvad? Nej, det er en 6-cylinder rækkemotor. Nå, du ved lidt alligevel. Man skal bare presse dig lidt. Ja. Nå. Altså, ved at skrue det her dæksel af, så sidder der tændrør hernede. Der sidder så et tændrør på hver cylinder på den her. Og der er 6 tændrør, og det giver så den 6-cylinder motor. Og så er der turboen her. Det er den, som der giver bilen rigtig. Er der sådan noget lattergas i? Nej, det er ikke nødvendigt på den her. Nå. Den er hestet nok. Får du lidt, siger den ret fræk, når du tænder den? Får du en lille boner på, når du tænder den? Nej. Nej. Stor. En stor? Nå.